2 gange om ugen kan jeg komme afsted til med styrketræning. Jeg vil gerne 3, men 2 gange om ugen for mig, hvis det skal være realistisk, ud over det andet, jeg også laver. Jeg styrketræner, fordi at jeg er blevet 50, og jeg er jo kvinde, og jeg er blevet mere og mere bevidst om, hvor vigtigt det er for mig at få styrketrænet og få belastet mine muskler og knogler. Og det er selvfølgelig også, fordi man gerne vil holde sig i form og gøre noget godt for sig selv, både på den fysiske plan, men også den psykiske plan for mig. Jeg får det rigtig godt af at træne. Jeg er ikke bange for skader. Tværtimod faktisk. Jeg vil sige, hvis jeg ikke styrketrænede og begyndte at gøre et eller andet, så vil jeg måske være mere bekymret for, at jeg kunne få skader, hvis jeg ikke gjorde det. Man kan sagtens komme som nybegynder, aldrig nogensinde styrketrænet før. Om man er ny eller man har meget erfaring, så får man jo hjælp til der, hvor man er. Så der er ikke noget krav om, at man skal kunne noget, før man starter. Alle kan være med. Jeg har været her i 1,5 år, og jeg synes, det jeg virkelig kendetegner for mig, det er, at der er en ro herovre. Der er sådan en dejlig, rolig atmosfære og hyggeligt. Og der er sådan noget nærvær, og det kan jeg rigtig godt lide.